Jeg synes faktisk, det er en rigtig god bane. Er der ikke, der er lige blevet slået en verdensrekord her, ikke? Jo. Hvad siger Solon til det? Jamen, Solen ligger godt. Han ligger godt på den? Okay, hvor mange gange har du nået at ride på den? Jamen, jeg har reddet op og ned nogle gange, sådan i tyndt og travlt skridt, og så har han lige ligget en gang fra den ene ende til den anden ende. Okay, så du er optimistisk? Ja, absolut. Hvad siger Koldfaxe til at være i Østrig? Indtil videre, så er han ved godt mod i hvert fald. Han er frisk. Og hvad med rytteren? Jeg er også frisk. Okay, har du nået at se nogle af de andre firgængere? Ja, vi har faktisk lige siddet op på træningsbanen, og der kom de i en pæn rækkefølge alle de sjove. Så de tæt, synes jeg personligt, Anne Stine så sjov. Ja. Den er fin. Ja, og i 4 gange. Den er lidt mere åben, synes jeg. Hvordan står hestene her? Det står godt. Altså er det jo fast tag, eller er det telt, eller hvordan? Ja, teltstald. Alle heste står nu. Og der er ingen, der er sveder eller noget? Jeg tror, de står dernede og sveder nu. Okay, og hvad med foldplads? Der er alt for få fold til så mange heste, men vi bytter og deler. You're now confident to keep the other 100 much, and you